Goddag, jeg hedder Torben. Jeg har sunget hernede i A-Tarm Gospel i et helt år, og det har været den rene fornøjelse. Det er simpelthen sådan et hyggeligt kor. Rigtig rare mennesker og en fuldstændig fantastisk god stemning. Ja, det kan man næsten se her, når man kigger bagud. Og så, jamen vi synger, for det første så synger vi en rigtig godt gospel, og vi krydrer det med for eksempel Beatles og Coldplay og Kim Larsen, så repertoireet, det er sådan rigtig bredt og rigtig spændende at være med til. Og det sidste, jeg vil sige, det er, at så har vi en helt vidunderlig, dygtig og kreativ korleder, som sidst men ikke mindst er utrolig humoristisk. Så man kan simpelthen ikke andet end at være i godt humør, når man går hjem herfra efter sådan en øveaften. Som vi siger, vi har været nede og fået vores mandagsfix. Så det kan på det varmeste anbefales.